Det bedste ved Tikken HX, det er klart sammenholdet og fællesskabet, både i vores klasse, men også linjerne imellem. For mig har det også altid været meget vigtigt, at jeg kunne se en mening med de ting, jeg lavede, så at jeg ikke bare lavede det for at lave det. Og her der føler jeg, ligesom, at jeg kan komme til at bruge det til noget sådan i fremtiden og ude i det virkelige liv. Det sociale miljø er sindssygt fedt, og der er en hel masse aktiviteter, der gør, at vi virkelig kan blive rustet sammen som en stor skole. Jeg valgte innovationslinjen, fordi jeg rigtig godt kan lide at være kreativ, og jeg synes, her der fik man mulighed for at tage sådan et afbræk fra hverdagen og lave noget nyt. Jamen, jeg synes, lærerne er helt vildt engageret i alt, hvad de laver, og på den måde, de får inddraget erhvervsting, som vi bruger i vores undervisning, er sindssygt fedt, og vi kan virkelig drage en parallel til, hvad vi laver i vores hverdag, og så hvad vi tager med ind i undervisningen.